Hvordan er I blevet opdraget? Ja, jamen jeg er blevet opdraget, som man blev opdraget på det tidspunkt. Jeg var den ældste af flok på 4, født og opvokset på Nørrebro i København. I det store hele, der var det mutter, der stod for opdragelsen af os. Og det var noget med, at man lærte, at man skulle klare sig i hverdagen. Man skulle klare sig over for de andre. Og man skulle passe sine ting. Og så skulle man til gengæld heller ikke finde sig i noget. Hvis du så kommer med dit, Erik? Ja, jeg var altså født i 28, og jeg var den ældste ud af 4 børn. Og vi blev opdraget af hinanden jo, mere eller mindre delvis jo. Altså jeg har aldrig fået øretæver, eller med stokken derhjemme. Det kan jeg ikke huske i hvert fald. Men en gang imellem har jeg nok fået det andet. Men jeg kan ikke huske det. Jeg havde en god barndom, følte jeg. Ja. Den var fattig. Men det var alle de andre, de fleste også, dengang jo. Så det tog vi ikke så nøje. Hvordan har I selv opdraget jeres børn, hvis I har børn? Jeg har opdraget min datter. Jeg har kun en datter. Og når jeg siger kun, så er det er den eneste, jeg har. Jeg har opdraget hende til, at hun ikke skal finde sig i noget. Og jeg har opdraget hende til at tage stilling til tingene. Og hun ikke skal være bange for at sige sin mening. Ja, det er nok begrænset, hvor meget jeg har opdraget mine børn. Fordi jeg er jo sømand. Og så var det min kone. Og det var det jo så heldigt, at vi boede på første sal i en villa, hvor mine svigerforældre de boede i underetagen. Så min kone, hun havde jo sin far og mor, hvor de kunne gå ned og være ved bedstforældrene, hvis min kone skulle i byen, eller hvis hun var samtidig med mig ude at sejle. Så passede de vores børn. Men de har altid selv valgt, hvad de vil være. Hvordan var det for jer at gå i skole? Jeg gik i skole i det der kommuneskolen, folkeskolen på Nørrebro. Og jeg kom i skole i 49. Jeg var ikke mere end 6 år, da jeg kom i skole. Det sved til mig i den sidste ende, for så måtte jeg blive et år længere end de andre, som jeg var startet med. Dengang kunne man gå ud af 7. klasse. Så jeg måtte tage 8. klasse med. Men det var jo på mange måder, altså sådan noget som i dansk, der var det jo almindeligt dansk, man lærte, at man skulle have grammatikken og så videre. Og kryds og bolle og udsagnsledere, og så alt det der. Det var helt normalt. Regning derimod, matematik, det havde vi ikke. Ikke i grundskolen. Det var først, når man kom op i året, op i skolen. Men man lærte at regne og starte med at trække fra og dividere, og man lærte brøkregning og så videre. Så havde vi noget, der hed historie, og det var sådan noget med at fortælle om Christian den 4. og alle de andre konger. Man skulle kunne kongerækken, og det er da lykkeligt glemt. Og så fik vi en ny klasse der. Og der fik vi den første universitetsuddannede skolelærer i Københavns Kommune. Og når vi skulle have nogen på skrinet af ham, så tog han vand på fingrene, og så fik man en på skrinet. Og det var meget af det, vi gjorde, det var, at vi fik nogen på skrinet. Hvad var spørgsmålet? Hvordan var det for dig at gå i skole? Ja, det var jo også... Jeg har jo gået i en landsbyskole. Jeg plejer gerne at sige, at jeg gik i skole i frikvartererne, og så gik jeg hver anden dag. Det var som en talemåde. Men jeg gik i skole hver anden dag. Og da jeg blev konfirmeret, så var min skolegang slut, altså som 13-årig. Og jeg var begyndt i skolen der, som jeg har været 6-7 år. Ikke? Men altså, jeg følte selv, at jeg fulgte godt med. Og det var sådan, at vi blev jo placeret. Sådan, de dygtige, de ser helt op på første grad. De mindre, de ser helt ned bagved.
hvad brugte I? Ja, hvad brugte vi fritiden på? Der kom jo i København ungdomsklubber, man kom i. Og hvis man var med i sådan en, så det var om aftenen jo, så var det det. Men ellers så var det, man gik ud af skolen, så fik man enten en læreplads, eller man startede som det, for vi blev kommet som arbejdsdreng inden for et firma. Ja, og jeg brugte min fritid til som barn. Ja. Jeg spillede jo fodbold jo selvfølgelig, som alle andre drenge gjorde dengang. Og vi elskede jo at gå. Der var lige anlagt en fodboldbane, en helt ny. Men ellers så gik jeg jo også til gymnastik om vinteren. Men altså sådan på det lokale forsamlingshus. Hvornår begyndte I at gå til fester og drikke alkohol? Vi begyndte at gå til fest, det gjorde vi tit. I København, der havde vi jo det, der hed HK-ballerne. Det var jo spændende at komme der. Det der med at drikke alkohol i år, det skulle der prøves. Og så havde man en dansk vermut, der hed Patria. Og den kostede 4,95 for en halv flaske. Så det der med at bruge alkoholen som noget, det var vel 15-16 år, man startede. Og så blev man syg, og så stoppede man i en periode. Hvad med dig, Erik? Ja. Altså alkohol, det var det dukket op der jeg kom ud på arbejdsmarkedet. Det der en kort tid derinde, da jeg kom på Geostage. Altså der var jeg 15 år. Lige kort derfør. Jeg kan ikke mindes, at det har været nogen problem. Altså helt tæt. Der var en enkelt gang, at der var en at vi drak lidt brændvin, men det smagte sgu ikke godt. Det eneste, at vi kunne lide, det var en øl eller sådan noget. Hvornår begyndte du så at gå til fester? Ja, det har jeg så heller ikke gjort. Andet end en lille smule der, da jeg var 15 år. Der var jo samtidig der var nogle baller eller sådan noget der var, hvis man var medlem af et sportsklub eller sådan noget, så kunne man gå til bal eller sådan noget, men så gik vi ikke til noget. Hvordan har I oplevet udviklingen fra ungdommen, fra I var unge til nu? Altså den udvikling, der er sket, det er jo, at der i dag er mange flere muligheder for de unge mennesker. Både i skole, altså omkring uddannelse, men også omkring fritiden. Der er masser af muligheder i dag. Nu er jeg født og opvokset på Nørrebro. Og Erik sagde før, at det der med at spille fodbold. Hvis vi skulle spille fodbold, så var det på gaden. Så der er masser af muligheder i dag for de unge mennesker. Det synes jeg kun er godt. Jeg synes også, det er godt, at man har fået de der uddannelsesmæssige muligheder, som man har fået. Hvordan har du oplevet udviklingen af ungdommen, fra I var unge til nu? Altså udviklingen, hvis du nu tager hvad hedder det, fra 1950 og så til 2000 og i dag. Fra 1950 eller 45 og så op til i dag, så er der jo den er jo så fantastisk. Den elektroniske udvikling,